Hello, and welcome back. Very international her. Går det godt med det? So very international. Yeah. Nå. Det er dig, der har noget map. Ja, men det er ret... jeg har jo ikke været her før, så det er svært at bruge mappet til noget som helst. Nå. Det er flot map, altså. Vi skal hen et sted, hvor der er store bygninger eller noget. Hvad er det, vi vil med det? Hvad er vores mål? Hvad er det? Hvad tænker du, vi gør? Thinking. Hobo. Ronaldo. Hvad? I'm thinking. Det ved jeg ikke. Vi kan jo ikke rigtig bygge noget. Kan vi fælde noget nogen steder? Hov. Where the fuck are we going? I don't know. Is maybe here? No? I'm so good at the beatboxing. Det skal ikke være nemt at finde sted, man kan bygge noget. Er det det, vi leder efter? Er det ikke? Er det en grund, eller noget af den du? Jamen, vi har jo ikke nogen penge til at betale med. Eller det der Minecraft med det. Har vi ikke? Nå, så regner det. Et blåt får. Det kunne være, at vi skulle have læst nogle af skiltene, eller vi kom ind. Det var jo dit job. Ja. Nogle af de der skilte. Jeg får 4 år eller sådan noget. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg skulle have læst bedre. Ja. Who taught you to read? Men not really good, you know. You read horribly. Sometimes I put my pants. Så... Interessant. Where do we go now? Wow, vi har slet ikke... Hvordan? Where the fuck are we going? We know have been here. Jo, over på den anden side her. Aha. Vi skal over på den anden side. Jeg tror, det er der, vi kom fra. Så skal vi venstre om her. We're going the wrong way, I think. Nej da. No? Nej da. Nej da. Jeg er også svært, vi kommer det samme sted her. Hvor vil du af? Don't believe it, just watch. Men jeg kan ikke se dig. Hvor blev du af? Kig du ikke bare... Hvad for noget der? Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Hey, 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 ow! Jeg kan ikke bidrage med så meget, vil jeg sige. Jeg kan sige... Yeah! Throw it down! I threw it on the ground. Hvad? It sprinkles. Var det ikke her, vi skulle hen? Don't believe it, just watch. Hey, Så vi går tilbage til tutorial. Det er simpelthen så langt, vi er nået. Så vi går baglæns. Have fun! Thank you! det var det eneste, vi læste. Hvad vej var det? Det var noget med ranks, det er lige meget. Nå. Rank info, yes. You can vote, yes. To start, yes. Noget home. Så der ikke bare, at vi kunne use /wilderness to get to the wilderness. Let's go to the wilderness. /wilderness. Boff. Skete der noget? Eller kommer jeg til at rykke mig? Der sker der ikke noget, hør. Nej. Did I misspell it? Skal vi skrive walk først? Wilderness. Ja, der står. Nu er der cooldown på commanden. Ej.
Ja, jeg sulter snart. Bare. You can start making money at Warp Job Center. Der skal det også. Warp Job Center. Du kan også kontanthjælp. Skal du bare skrive til et? Nej. Warp i et. Jeg er på jobcenteret. Sådan der. Nej. Oh! I am inside a person. Okay. Nå, hvad kan en hobo lave herude? Hobos. Hobo, dirt pile, stone mine, lumber mill. Jeg tror lumber mill, det er lige noget for os. Hvad skal vi der? Hvor brænde på vores Nice. Hvor går man hen så? Det ser lidt tid. Don't believe it, just watch. Det er et kort, okay. Det låter ikke rigtigt for mig, men... Og den er stille og roligt i gang, måske? Det er rigtig grimt ud. Jeg fatter ingenting. Ja, det låter meget langsomt. Du skal bare stå stille og kigge på det, så det kommer det langsomt. Okay. Lad os se. Nå, lumber mill. Er det... Siger vi jo. Vi er på det grønne. Må vi bare hugge, hvad vi vil, faktisk. Nå, det er lag her. Det lager sindssygt meget. Sker der? Du kan bare finde noget andet, eller hvad? Vi skal finde indgangen til lumber mill, men har du ikke mega meget lag, eller også? Nø. Nå. Jeg hopper bare rundt. Herovre var jeg... Så nogen der, hvor jeg er. Nej, jeg skred. Skred du? Nej. Jeg gik bare lidt væk. Nå. Hvor er du? Der. Det var ret at forklare mig så. Der. Ja, det var totally credit to dig, jeg følte. Jeg lagger helt vildt meget. Hvordan du kan se. Så også bare begge skridt. Lumber mill, this way. Dun. Hvis jeg går baglæns, er det bedre? Nej. Jeg laver lige en relog. Ej, skal du så gøre det helt om igen? Hvad fanden i helvede. Warp Job Center. Yep. Rank major. What does that mean? Warp Job Center. What looking? I'm here already. Hello. Hello. Where is lumber mill? What is this? Turn logs into planks. What? Fedt, vi forstår bare ingenting. Der er en logging camp heroppe. Hvis man går videre, så står der major rank. Nej. Så det er sådan. Skal vi så i wilderness form? Jeg forstår ingenting. Læg mig. Der er et hoved der. Miau. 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 Det er så fun. Jeg forstår ingenting. Fed server. Jeg prøver lige slash wilderness igen. Ja, det er bare... Dodge. Okay, der så står der use Warp World 4. World 4 i en. Warp World 4. Wait a second. Okay. Så er vi simpelthen i en eller anden form for verden. vi er til Minecraft nu.
Åh, Og vi skal lidt længere ud. det ser helt tørt ud. Din mor er tør. Mm. Du. Hello? You are with? I'm with Hobo Ronaldo. Kan vi lave noget nu så? Ronaldo. Nej. Og you cannot break a block her. Okay, sorry. Mhm. Så sorry. Can break that block here. Fyrkeri! Nej, nej, Kill it with fire! Nej. nej. You cannot break a block her. Vi skal selvfølgelig lige 200 væk, det ved jeg ikke, hvor langt det er. Jeg er ikke så god til at tælle til 200. Måske bag den der... Ja, det ligner lidt en eller anden... This. Der kan man ligesom se, så er Retardo 1 og 2 gået i gang med at bygge. What? What? Hvor du byder endnu. Hallo? Jeg er gået imod det der er blevet bygget. Hvor gik du hen? Ja. Ja. Hallo. Skal vi prøve at gå lidt den her vej, så finde noget land, i stedet for... Klop. Yes. Don't believe it too much. Wow. Holy shit. Is that a bank? Med Senor. sugarcane. Hvad? Is a money dollar? It's an S building. Ass building. Yeah. Holy shit. Er det i spænding, du gaber? Ja. Så er folk bare bygget herude, og så kan man bare fælde det og ødelægge det, hvis man er en idiot. Fedt comeback til Minecraft-serien, den her optagelse. Vi klipper det ud, der er kedeligt. Oh, which is all of it. God. This is such a pretty town, huh? Such a pretty town. Hvad gør vi for mad? Må vi hakke det her? Nope. Vi kan stadig ikke hakke noget. Bare så at det er, du ved det. I'm very impressed by this server. Very. Not really at all, no. You lied to me, senor. Så... Det er ikke ret nok. So what's... This is disappointing. Yes. Little Det er godt bit. nok grimt, det derude. The fuck? Han har bygget højt op. Holy shit. Hvad må man give ham? Jeg tænker lidt, at det måske ikke er her, vi skal spille. Har jeg ret i den assumption? Hallo? Oh, no. Oh my god! Wow! I removed some dirt. Vi har nu spillet Minecraft. Ej, for real. Oh my god. Så bygger jeg lige noget her. Whoop. Sådan Hopla! der. Så bliver det ikke bedre end det.